Jeg hedder Niels Stamp, og vi bor her i Ullerup ved Skærbæk i Sønderjylland. Vi har en ejendom med 110 køer. Vi lavede om til økologi i 1998, og så har vi opbygget besætningen langsomt. Jeg har 78 hektar selv til ejendommen, og så har vi samarbejde med to naboer, hvor vi køber foder og gødning. Altså, vi samarbejder om forskellige ting. Altså, den første, jeg samarbejder med, det er min nabo, Tage Ebbesen. I sin arbejdstid kører han lastbil, men så har han 15 hektar. Og vi kan så bytte foder, bytte sædskifter, sådan til hvis jeg begynder at have lidt kløvertræthed ude i mine kløvermarker, jamen så kan han have mere kløver, og jeg kan have lidt mere korn. Så var det så sidste år, der kom så en anden nabo, Fritz Husmann, ind i gårdspladsen. Og han spurgte så, han havde 60 hektar græs, som han skulle have pløjet om. Men han syntes egentlig, at det var lidt for meget græs over. Og så spurgte han, om jeg manglede foder. Jamen, mit navn er Fritz Husmann, og jeg driver et landbrug med Skærbæk og Toftland i Sønderjylland. Og jeg driver godt 130 hektar økologisk landbrug. Ja. Der var en periode, hvor jeg har arbejdet på at opføre et økologisk biogasanlæg. Det er på med baggrund i det, var det der har jeg meget kløvergræs i mit sædskift, og så trak det sig ud med at få en godkendt eller få det godkendt det biogasanlæg, og så har jeg en stor kapacitet af økologisk kløvergræs ensilage. Og arbejder faktisk på at sælge det. Og så, så har jeg kendskab til Niels, som ikke bor så langt herfra. Og så er jeg kørt ind i hans gårdsplads og fik en snak med Niels om vi kan finde et samarbejde om kløvergræsset. Ja. Jamen, fordelen for mig og min bedrift er, at jeg kan godt lide at dyrke kløvergræs. Og det synes jeg, det er fantastisk, eller det giver en meget bedre sædskifte, at have kløvergræs i sædskifte. Ja, og Niels kan få en fordel af at bruge det i kløvergræs for at producere økologisk mælk, så får vi begge to en fordel ud af det. Så senere så kom vi til at snakke om han var interesseret i at have mine kvier også. Og det fandt vi så ud af en model til det kunne han så have. Jamen, jeg har et bygning, som var ledig, og jeg har græsensilage, og jeg har også ledig arbejdskapacitet. Og så er vi kommet frem til det. Og ellers det med græsensilage, det kunne vi da selv finde ud at lave en aftale om, men det her med kvier, det har vi så lige involveret en rådgiver til. Ja, så fik vi strikket en kontrakt sammen, og jeg har en tro på, at den der kontrakt, den lægger vi nok begge to i skuffen, men den kommer aldrig frem igen. Så. Det er bedst at skrive en stykke papir, så man ikke bliver uenig over et eller andet tidspunkt. Om det er en bagside af en serviet, det er lige meget, det er også gyldigt. Bare man har nav, til man går, eller? Fordi så ved man, hvad man har at holde sig til. Begge parter skal kunne lide hinanden. Jeg synes, det er de to ting. Begge skal have en fordel, og folk skal kunne lide hinanden. Det er de to ting, som er meget væsentlige for et samarbejde, synes jeg. Jeg har aldrig mødt Niels før, men jeg synes, det er som altid, hvis man møder folk, det tager kun 3 minutter, inden man finder ud om, om man kan med folk eller ej. Og Niels, han er den bedste samarbejdspartner, som man kan få. Det, at man kan handle sammen, det giver en god forretning for begge. Når man kører korn over foderstof, så tager de jo rensesvind, de tager vand, og de tager... Altså, der er mange ting, som de trækker fra prisen, inden man får den ud. Så, og derfor kan man, når man samarbejder, kan man dele i porten, sådan til begge for noget uart.